Til det kommende folketingsvalg kan hver 10. danske indbygger over 18 år ikke stemme. Og det er flere end nogensinde før, viser en ny undersøgelse fra Danmarks Statistik. 21-årige Yasser Hussain kommer ikke til at sætte sit kryds på nogen stemmeseddel ved folketingsvalget i år. Han er nemlig ikke dansk statsborger. Jeg vil ikke sige barsk, men det er lidt mærkeligt, synes jeg. At de beder mig om at integrere mig, men på samme tid så, jo, du skal integrere dig, men du skal lige blande dig ud af det her. Yasser Hussain er ikke alene. 430.000 danske indbyggere er nemlig ikke danske statsborgere. Det svarer til, at hver 10. danske indbygger over 18 år ikke kan stemme. I år 1980 var det blot 1 ud af 50, der ikke kunne stemme. Jeg synes, det er irriterende, at jeg ikke kan gøre noget ved for eksempel den lovgivning, der bliver stillet lige nu. En af dem, der skal vinde stemmer til det kommende folketingsvalg, er Aras Khan. Han er folketingskandidat for Venstre og synes ikke, det er problematisk, at hver 10. over 18 år ikke kan stemme til folketingsvalget. Jeg synes ikke, det er problematisk. Jeg synes tværtimod, at det indikerer bare, at hvis man gerne vil have en indflydelse, så må man gøre noget ekstra for at få det statsborgerskab. Yasser Hussain føler dog, at man som engageret borger burde have en indflydelse på samfundet. Men hvis du har været her i det her land i så lang tid, og du rent faktisk ikke har noget som helst på dit straffeattest, og du rent faktisk prøver at trives her, så synes jeg, at det er lidt unfair, at man ikke får lov til at have noget at skulle have sagt. Det er Aras Khan ikke helt enig i. Men hvis man bor i et land, burde man så ikke på en eller anden måde også bare have medbestemmelse? Det er et repræsentativt demokrati, jo, men 90%, der ikke bliver repræsenteret. Ja, og dog, altså, det kræver, at du involverer dig i det samfund, du bor i. Det kræver, at du bidrager i det samfund, du bor i. Og det kræver som minimum, at du tilegner dig landets sprog. Så jeg vil sige, at det er stadigvæk et repræsentativt demokrati. De må stemme til lokalvalgene, det er, hvad det er. Men når vi skal op i et folketingsvalg, så kræver det lige det ekstra i forhold til at kunne levere. Yasser Hussain håber stadigvæk på, at den får mere politisk indflydelse i fremtiden. Alting er ikke altid fair, og alting er ikke ligesom man gerne vil have det, men altså, jeg bliver jo bare nødt til at komme over det, og så håbe på måske det næste valg, jeg har noget at skulle have sagt. Og folketingsvalget skal altså være afholdt inden den 17. juni i år.